Better BirdLife er et projekt, der arbejder på at forbedre levestederne for kystfugle i hele den vestlige Østersø. Projektet har både danske og tyske partnere. I Better BirdLife der arbejder vi på at forbedre levestederne for en række sjældne og truede kystfugle. Vi laver både steder, hvor de kan findes føde, vi laver ynglehabitater og vi laver restehabitater. Vi arbejder både med restefugle, som er på vandet, sådan som edderfugle. Vi arbejder med ynglefugle, som findes ude på stranden, sådan som ternerne. Og så har vi arter, der findes inde på strandengen, sådan som klyder for eksempel.